Du skal lidt foran. Jeg gik foran. Nej. Jamen, er det ikke givet? Jo. Det er helt tøj. Godt med. Kom herhen. Så skal I herhen, og så skal I parkere ret som er i. Vi skal lige have de allernærmeste, de skal lige stå herinde. Du skal længere, du skal ud, og du skal ned på trappen. Du skal ikke stå deroppe. Tak, der er jo ind, eller hvad han siger. Og I to, I kommer lige herned og står. Og for en gang skyld er det altså ikke løven, at det måske kommer til at tage lidt tid, det her. Fordi 50 år, det er altså mange, mange år. Far, han har vævset omkring os. Jeg ved snart ikke, hvor længe. Hvor mange sange tror du, der kommer, Lisbeth? Det ved da ikke nok, der kommer det nok inden. Mange taler tror du, der kommer, men der kommer det nok inden. Så nu skal far både få sang og taler, og så han aldrig glemmer. Men vi er nødt til at skal have hjælp af jer. Fordi, altså min mor ventede mig vist en 3-4 måneder. Dengang gik det sådan lidt stærkt med at få børn. Og Ivan er jo heller ikke så gammel, så vi kan jo ikke huske alting. Så derfor kan det godt være, at vi skal have lidt hjælp af jer. Det kommer til at være sådan noget i lighed med, hvornår var det nu, det var? Det var og, i 1950. Ja, der blev jeg født. Det er rigtigt, Ejner. Ejner, det kan du godt huske. Og om et øjeblik, så deler Ivan sådan nogle sedler ud. En seddel til hvert bord. Og så kunne vi godt tænke os, når vi sådan var færdige med at fremlægge en periode, som måske strækker sig over 2, 3, måske 4 år, at de så lige summede ved bordet og sagde, ja, Maja var jo yndig, og Arthur var jo mandig. Hvornår har det nu været? Og hvis nogen siger, Lisbeth, det er ikke helt rigtigt, det du siger, så vil vi gerne høre en anden version, fordi vi har hørt mange versioner af den samme historie. Så vi har altså valgt at tage dem, vi tror mest. Ja. Vi skal lige få os selv en rigsarkiv, hvis vi skal til en bog. Ja, det er meget god. Du hælder ud. Så må I selv vælge en formand. Nej, I vil jo ikke at vende jer om, fordi Per han står klar lige om et øjeblik. Hvor lys er lige der for meget? Nej. Hvad er det så? Jeg har en bjørn. Skål! Så vi er nødt til at klare stillingen. Bare det sige, at Sola han er ikke med op, for han filmer bare. Ja, nu tror jeg, at I skal være lidt stille, selvom det godt nok er fra stumfilmenes tid. Så vil Per starte noget herover, og alt det I ser og hører, det vil altså være en tråd hen imod et årstal. Men I skal prøve på at snakke, mens vi siger noget, og vi siger noget hele tiden.
Det er om vinteren. Det kan godt være, at du lige skal spole lidt i den, Per. Bare lidt til den. Vælg din drille lidt. Hvad? Nej, jeg siger ikke noget endnu da. Det er ret fedt. Det er ikke engang, der var skole. Mor, kan du se, hvad jeg går der? Kunne du godt? Ja. Ja. Jeg skal nok sige noget lige om lidt. Det er et medlem af familien. Jamen, var det på din side? Ja. Det er da ikke Arso, der kommer ud der. Det er jo den eneste fra vores side, eller hvad? Det er en ko. Ja, det er en ko. Den var så rød med, den kunne jeg godt med. Da jeg var 4 år. Der kom du meget ned i gummistøvlen. Ja, ja. Det er mus. Det er mus. Det kan du godt huske. Nej. Okay. Det er bare en høvd. Nu er det været lokalt, men nu er det sgu ikke. Ah, så den strammede noget, den jagt der. Der er sgu et knap, og de skulle flytte til. Det er Engelsborg. Og kom jo til Engelsborg nogle år efter, at mor var født. Og Elisabeth Nahl var 6 år, da hun kom til Engelsborg. Og hun kunne jo godt se Aarhus Slot. Der var ikke så mange penge at gøre med. Og Elisabeth, hun tog sin dukkevogn og proppede sin dukkevogn med dukker, og så trissede hun over til Mary og til Anna og Ellen, og inviterede dem ind i deres egen grisebås. Og der kunne de sidde en hel dag og lege. Elisabeth Nahl har også fortalt, at når der var fødselsdag på Engelsborg, så skulle Anna og Mary og Ellen jo altså også med til fødselsdag. Hun kunne ikke så godt huske, om Edith også var med. Hun var helt lille. Ja, okay. Elisabeth Nahl lever den dag i dag, og vi skulle hilse mange gange fra hende. Og hun drager altså stadigvæk, på trods af, at hun er dårlig seende og dårlig gående stadigvæk over på Engelsholm og stjæler rabarber. Og det har hun gjort i mange år, og laver stadigvæk rabarbermarmelade derovre fra. Men Elisabeth var altså 6 år, da hun mødte mor. Og i hvilket år det er, ja, det må tiden jo vise. Jeg vil lige sige, at min mor, hun er noget klogere end min far. Ja, fordi det er moster Edith, der siger det. På trods af, at du og Anna og Ellen drillede moster Edith med, at I var oppe på høloftet, og der var en sofa.
Og så lokkede I med Edith, og hun skulle gå derhen, og så lige jer ned af stigen. Nej, vi hæver stigen op. Ja, det er rigtigt. I hæver stigen op, og så kunne Edith stå der og hyle alt det. Ja. Ja. Men grunden til, at min mor er dobbelt så klog som min far, det er, at min mor, hun gik 1 år i 1. klasse, så gik hun 2 år i 2. klasse, og 2 år i 3. klasse, og 2 år i 4. klasse, og hun gik hver dag, når hun altså ikke lige skulle hjem og se til hestene, eller hvad hun nu skulle. Eller hun skulle ned og hente et pund margarine nede hos købmanden, og så fik du bolsjer til gengæld henne hos fru Wittrup, som var lærer Wittrups kone. Der kom også en dame og en lærerinde, frøken Lund, og underviste dig i håndarbejde hen på Engelsborgskolen. Var det ikke frøken Jørgensen? Jamen ved du hvad, jeg kan jo kun sige, at vi har jo divergerende oplysninger, så vi har valgt dem, vi troede på. Ja. Så vi ikke husker. Ja. Hvad far angår, det kommer vi til om lidt. Men den her video, den er optaget af Elsebeth Nahls lærer. Elsebeth Nahl gik ikke på Engelsborg skole, hun gik ind i Viborg skole, men tog ud, og altså klassen og hendes lærer tog ud og fik optaget den her i det år, som det ikke rigtig ved er. Jeg håber, som vi nok ved, hvad er. Ja. Nu kommer jeg lige... Jo, for ikke ret mange dage siden, der siger far til mig, Lisbeth, kan du huske det der jordtørvehus, de havde i Engelsborg? Nej, far, det kan jeg da ikke. Jeg tror, han har set syner eller sådan noget, fordi han må have vidst, at vi har været inde på et lokalhistorisk arkiv og finde en video. For i begyndelsen af den her video, der er faktisk det jordhus, eller tørvehus. Ja, så det kan være, at vi inden kvarter 6 kan finde det igen. Nå, Ivan, synes du ikke, vi har hørt nok om vores mor? Rigeligt. Men vi har jo også en far, og han skal derover. Han skal blive siddende. Men Når han skal derover. ja, men han skal blive siddende. Ja, hvis du kan køre det lidt op, så vil det være dejligt, Ivan. Jamen, det er bare Ja, din far. Det var altså, at du var den yngste, så var du den største. Ikke dengang. Ja. Jeg synes, vi skal være glade ved det billede der, fordi der kan jeg se, at min far, han har hår. Og det har Jens også. Det har han også i arkiv. Jo, men det var sådan, at farfar, altså min farfar, Ivans og min farfar, han havde jo barberet mig. Det var jo ikke lidt. Og Jens og far, de havde åbenbart nogle lange fingre, fordi mens farfar har været i smedjen, eller hvad han nu har lavet, så neglede de hans barbergrej. Og hvem af dem, der blev skalperet, det kan du vist bedst fortælle selv, far. Var det Jens en gang til? Var det dig? Nå. Jamen, jeg er glad for, at det gik ud over min far for en gangs skyld. Fordi syg, det kunne de jo også, da de sådan var på vej hen imod skolen næsten. Fordi at farmor, altså min farmor, hun havde sådan en vippesymaskine der. Jeg ved ikke, om min far han har været den, der ikke ville op og se, men han har åbenbart siddet dernede på de der vipper dernede. Og Jens han har åbenbart været nysgerrig med fingeren, for pludselig så syede de ned i hans fingre, altså Jens' fingre. Og man syr ikke bare videre. Er det ikke helt rigtigt, far? Er det dine fingre? Er det, jamen far, det er ikke til dig, det er gået ud over. Vi troede, det var Jens. Nå, så er det Jens, der har siddet dernede og syet ned i dine fingre. Og I fortsatte ikke bare, for I cyklede tilbage, var jeg lige ved at sige, I syede tilbage. Er det ikke rigtigt? Nej, det gjorde mor. Okay. Men altså, det er ikke over endnu med far. Det vil sige, far, du har både været skaldet og haft nål i fingeren. Så er jeg spændt på det næste, om det er rigtigt. Ja, hjemme i smedens have, der var jo mange æbler og pæretræer. Og de har jo stået med en flot krone og med grene og det hele. Ja, hvorom alting er. En dag smeden, han kom ud i sin have, så manglede pæretræerne grene. Og det var Jens og far, der igen havde været på spil. Var det dig?
skal ikke sige for mig. Ja. Det er godt smed, at han ikke er her mere. Da. Ja, det må vi også sige. Men far kom jo i skole, og jeg tror i grunden far har været glad ved at gå i skole, undtagen når de blev vred på læreren. Fordi der min far fortalte mig, det må stå til troende så, at der var faktisk en gang, der rydde de lige ribberne, fordi de jo blev vrede. Var det på lærer Lejer? Okay. Ja. Nu har vi både været omkring min mor i Engelsborg, og vi har været omkring far ude i Ravnstrup. Og I ved da ikke noget om, hvilket årstal vi begyndte at bevæge os ind i endnu. Tror jeg ikke. Tror du det, Ivan? Jeg kan i hvert fald fortælle, at Per han har fundet en sang, som også passer til den her periode. Den har far og mor ikke sunget. Ikke med den alder. De havde. Har vi musikken herinde? Ja. Når din hals er en halv meter lille smør, og din tunge er som en vandersjø. Når din drøvel er stor som en frøjersjø, så er du ugane darlede tør. Så ved ølhunden der flammer, så er det bajerens time, min ven. Så er det derfra det stammer, hør nu byrden og ter sig igen. Der er 2 oplysninger mere til det her årstal, og det du kan nok ikke huske det. Hitler han spøgte ned i Tyskland. Nu er det jeres opgave at prøve at sætte et årstal på det her, på det bord, I nu bor ved. Ja. Hallo, så tror vi ikke, der skal snakkes mere. Vi prøver at starte herovre ved bord 1. Det er vi kender på.
Sådan flere ting i ærmet af Arthur med. Er det rigtigt? Ja. Ja, det ligner det. Det er der. For når man nu skal fejre guldbryllup, så kan det jo ikke undgå andet, at man tænker på nogle ting omkring jer. Der er sådan lige de sådan lidt mere alvorlige ting, jeg vil sige om jer i starten. Jeg vil sige omkring, ja, det er værd at vide, det er guld værd at have jer to Arthur med som naboer. Som gode naboer til daglig glæde og nytte. Det er også guld værd bare at komme over til jer i 2 minutter. Bare for lige at høre om, hvordan vi hver især har det, og om vi har det godt. Det er guld værd at snakke med jer, når der er noget, der trykker os. Det er guld værd at få lov til at låne værktøj, stiger, mel, gryn og sukker og meget andet. Det er også guld værd, at Mario tager sig af Arthur en gang imellem og klipper hans negle på hans tæer. Det var væsentligt fortalt. Var det omvendt? Ja, det var omvendt. Var det dig, der klipper? Undskyld, ja. Ja, Men så skal jeg bare sige, det er også guld værd, når Mary hun kan få lov at beholde sin tæer. Ja. Ja. Ja, men hører jo samtidig noget, der vil godt med halv øre. Ja. Det er også guld værd, at I har endelig besluttet jer for at blive hos os i Skolegade, og ikke flytte andre steder ind. I skal også vide, at det er guld værd, at I to taler pænt til hinanden. Det synes jeg gør. Det er flot. Det er guld værd, at Mary ikke er en gammel, uregerlig harpe. Men Mary er en sød dame med masser af grå stænk. Det er guld værd, at Arthur altid bliver bragt hjem til Mary, når han har været til smedfest. Det er også guld værd at være sammen med venner her i dag. Det er også guld værd, at I to kan fejre jeres 50-års bryllupsdag. Fra os her i Skolegade skal det lyde et rigtig hjerteligt tillykke med jeres store dag. I skal vide, I er noget særligt, og I skal vide, at vi holder af jer. I er guld værd. Så du slæber ikke så lidt med. Så det var alt det pæne, jeg kunne sige om. Nå, jamen det var... Og det andet, det er også pænt. Men det er så noget, som der skal læses lidt op af. Kan du høre mig? Det er flot. Det er også derfor, jeg står heroppe. Se, forfatteren Per Højholt har med sine gittermonologer været inspirationskilde til det, jeg nu skal sige. Og jeg håber, at Per Højholt, hvis han kommer til at høre noget af det her, at han vil bære over med det
der bliver sagt. Gitte, det er sådan en, der har taget pulsen på Mario og Arthur i skolegade, og om hvordan man nu kan holde hinanden ud i 50 år. Til Arthur, han er sådan en type, der går og passer sine ting. Nusser lidt om Mario, skraber lidt gammel maling af hister her, polerer bil, fejrer fortov, først på langs, så på tværs. Mario er en type, der nusser lidt om Arthur. Hun er Gagens bedstemor. Hun er yderst tolerant og overbærende. Vi må sige, helt igennem er Arthur og Mario et meget spændende par, der har gjort sig fortjent til at blive hædret med den ægteskabelige guldmedalje for 50 års sammenliv. Hende Gitte-pigen der, som Per Holtholdt snakker om, hun har kun været gift med Preben i 25 år, og de har haft mange op- og nedture i deres liv. Gitte, hun er sådan en person. Hun er sådan en spændende og en jævn pige. Hun kommer derude vest for Hørvelunde Bakker. Gitte er en pige, der snakker meget. Hun har meget på hjertet, og munden løber over med hende en gang imellem. Man kan sige meget om Gitte. Hun er lidt etfoldig, det er hun. Hun er en rigtig god pige, der bare snakker lidt for meget. Gitte, hun er altså vildt imponeret af Mario og Arthur. Og hun ringer til sin Susanne, veninde Susanne, for at beskrive, hvordan det her populære par, guldbrudpar det her. Skål. 50 år, Susanne. Det er altid mange, ikke også? Og så gift med den samme. Jeg bliver altid helt rørt, Susanne. Det gør jeg altså. Det er skis, man ikke til forstået. Og at de kan holde ud. Arthur, han ser også en gang imellem ud sådan lidt lin, ikke også? Ja, han gør, Susanne. Men jeg kunne godt være lidt krævende en gang imellem, ikke også? Susanne, Preben, det er Gittes mand. Preben siger også til mig, hvad han mener. Altså Mario og Arthur, ikke også? Hvorfor skulle Arthur have et bedre end mig? Jeg tror, han er ret, Susanne. Det har han. Preben altså, det tror jeg altså. Deres frihed, Susanne, det skal de have, ikke også? Og Preben, han tager til kongres i Socialdemokratiet. Så får han altid, hvad han har behov for. Susanne, det er skidt med det samme, som når Arthur han går til smedefest. Så kan de bare det hele, Susanne. Men gå lige hjem, det kan de bare ikke. Susanne, mænd er mænd. Også Arthur. Han liger dig, det kan man da se på ham, Susanne. Mario, det er hende, der bestemmer. Man kan ligesom se på hende, Susanne. Strammer hendes mund til en lille bit smule. Susanne, jeg tror også, at Arthur han trænger lidt til fred. Jeg kan ligesom se på ham, Susanne. Arthur altså. Skal han ud i luft? Så skal han altså ud, ikke også? Han skal ud i luftes. Han er ligesom nødt til det, Susanne. Så går han derude. Flot, det siger han altid ud, det gør han altid. I sin pæne blå diplomatkilde. Det gør han. Og når han tager sig sin frihed fra Helge Sølgaard og Susanne, så drøner han lige ud til sin fransk veninde ude til garage. Susanne, hun er også grå. Hun er bare lidt mere blank. Så går han der, Arthur altså. Polerer, og polerer bil, gør han. Susanne, han gør det altså. Bliv ved med at polere. Han spidte Renault Megane er skiske så blank, man kan spejle sin. Susanne, de siger også, at Arthur han er begyndt at stryge. Nej, Susanne. Nej, Susanne, det er ikke ligesom, nej, det er allerede han kommet over nu. Mario spørger bare, sørg bare for, at han bliver sat til at stryge nogle skjorter. Det kan ligesom holde ham lidt i ro.
Susanne, det er ikke sådan, at Mario giver afkald på sin husmorlige forpligtelse. Det gør hun. Langt fra. Ikke også? Hun organiserer bare. Og så får hun Arthur til at gøre det. Sådan skal det være. Det skal det altså. Mario, hun er altså god til at lave mad. Gerne noget med sovs til. Slankemad, det er ligesom ikke helt rigtig hende. Susanne, da de havde hund, perler, ikke også? Så sagde jeg meget godt nok, den aldrig fik gode bidder. Men kun lige lidt spise. Susanne, meget er altid god. Og det skal hun heller ikke køre noget for dig. Det skal hun ikke, Susanne. Hun er altid så god, Susanne. Jamen, det kan også ses på Arthur, det kan det altså. Han mangler i hvert fald ikke noget. Stor og stærk, ikke også? Susanne, Marie, hun har altid været det engang, jomfru. Marie, det har hun altid. Preben siger godt, at så er det en, kunne han altid godt bruge en gang imellem. Preben, så noget, det må du sige, hun er altid slem, er du. Marie, hun er altid smørbrøds jomfru. Susanne, det er altså ikke rigtigt det med Mario altså. Det er altså rigtigt det med Mario og hendes køkken. Det er altså bare lige hende. Hun kan ligesom ikke komme væk fra hende. Altså køkken. Hun tryller med frem. Den ene ret efter den anden, ikke også? Susanne, hvis de har gæster, Mario og Arthur altså, så ser vi hende næsten aldrig. Hun kommer ikke ind og blander sig med sine gæster altså. Det kan ligesom ikke. Det må de ligesom finde sig i. Er der 12 til bords, så siger de skisper, der er ikke noget til hende. Så bliver hun meget ude i hendes køkken. Så siger hun, der kommer lige om lidt. Når gæsterne de så går sådan lige om lidt senere, så siger de altså, nej, hvor det smagte godt. Og var det hyggeligt at snakke med dig med. Susanne, jeg siger bare, Mario og Arthur altså, de hygger sig, det gør de altså. Socialt, ikke også? Mario med sit strikpind. Og Arthur med sit handicapidræt. Golf, 18 huller og petanque. Susanne, hvis du ikke ved det, så er han altså handicappet, Arthur altså. Han havde skispillet i bøjten lidt. Til ribben. Han kom på sygehus, gjorde han. Susanne, ikke noget grin af dig. Arthur altså. Nej, Susanne. Arthur har ikke været op og slås med Mary. Jeg ved godt, at boksning i fjernsyn, det er noget af det bedste, hun ved. Ribbenene, Susanne. Altså dem, der blev bøjet. Det var da skispil, fordi han havde glemt det. Han glemte at stige op på sin cykel. Det er ligesom når anden der stiger ind i sin bil, ikke også? Sin bitte med nummer igen, ikke også? Mary, hun er altid bekymret, ikke også? Det er hun altid. Kan ligesom ikke rigtig forstå, når han sådan går og stønger over de her ribben. Bare der kommer en bitte kvæk fra ham. Arthur altså. Så har hun det lige med det samme. Har du det ikke godt med Arthur? Siger hun så. Susanne, Preben siger godt nok, at han har forstand på det. Cykle altså. Hvis Arthur ikke kan løfte sit ben, så er det måske en god idé, at han fik en stor model damecykel, ikke også? Så er det ligesom ud over det problem. Susanne, hun kan mange ting. Det kan hun altså. Hun gør også det. Når hun ikke strikker trøjer. Når hun ikke ser håndbold og boksning i fjernsyn. Så er hun også bare en pige for de 2 små hvide knopper over for hjemmebageren. Susanne, Preben siger godt nok, kommer det fra hjemmebageren, så må de være uden tilsættende stoffer. Susanne, man kan sige meget. Det kan man altså. Man kan sige meget og meget og altså. Siger det er pænt, ikke også? Nobel, det er det. Det er ligesom styr på det. Selvom det selvfølgelig er blevet lidt slidt. 50 år, ikke også, Susanne? Børnebørn, svigerbørn. Og ja, Mario har fået en ny hoft, ja. Det er også ligesom, så går det ligesom lidt igen, ikke også, Susanne?
Deres hus, Susanne, den er så fin, så sirlig og så pæn overalt. Det er den altså bare. Og fortorv bliver fejret flere gange om ugen. Og græsplænen, ikke også? Den er så flot, så flot, så flot. Jeg tror, at Arthur han klipper den med en negleklipper. Susanne, jeg tror nu også, at der er lidt ekstra pæn herinde, deres guldbryllup. Alt ser så pæn ud. Også deres nøglehuller, Susanne. Jeg tror, at skis med Arthur, han har brugt vatpinde til at rejse penge. Det er pænt, Susanne. Det er der altså inde i deres stue. Det er så flot, så flot. Jeg tror ikke, der er nogen, der har så flot en gulvtæppe som Arthur med. Det køber altid den flotteste og den dyreste, ikke også? Der er så gået 1,5 år. Så duer det ligesom bare ikke mere, end deres gulvtæppe altid. Så finder de en fejl i deres gulvtæppe. Så ringer de til forbrugerombudsmanden. Dag med Arthur, siger forbrugerombudsmanden. Har I fået en tæppe med luevælden? Det skal jeg ikke leve med, siger han så. I kan da bare få en ny. I får en ny, så I kan brænde cigaretter af i den også. Susanne, der er noget, som meget bare er god til. Vand, kaffebønner, ikke også? Går ligesom op i en høj enhed, hvor meget hun gør. Lave kaffe og sådan noget. Hun kan ligesom ikke lade være med at lave det. Også når der er fast lavnsfest i skolegade. Prøv at lave det til flere hundrede på en gang. Susanne, jeg har tænkt på det. Det har jeg altid. Jeg har virkelig tænkt på det. Det har jeg. Det er ligesom en slags kærlighed, det der. Hun hælder op, og hun hælder op. Meget altid. Man kan ligesom ikke komme ind for i hendes køkken, så siger hun, dag, siger hun så er det nede for en kop kaffe. Så snakker hun og lytter og snakker, og samtidig så bliver det også lidt for meget for Arthur. Det gør det altså bare med al den kærlighed og al den kaffe. Så nu er han altså begyndt at drikke te. Susanne, den bitte pjosker, han ikke tåle kaffe mere. Susanne, og hvis Marie, hun snakker lidt for meget, så er det helt galt. Så begynder hans høreapparat at hyle. Det bedste, at Arthur han ved, det er at få lov til, når han tager sit høreapparat ud og lægger det på bordet. Så kan han ligesom ikke køre på den mere, Susanne. Så sætter han der lige så stille og drikker sin bitte tynde kop te. Susanne, jeg ved bare altså, hvorfor Arthur og Mary har holdt sammen i alle de her år. Kærlighed, ikke også? Tolerance, ikke også? Susanne, en god kop kaffe, når hun trænger. Ikke også? En bitte tynd kop te, når han trænger. Ikke også? Og frihed, Susanne, til at ryge sig en lille smøg, når hun trænger. Ikke også? Susanne har frihed til at lægge sit høreapparat fra sig, når han trænger. Ikke også? Susanne, det er dyb kærlighed, der kan vare i mange år. Ikke også? Den er lidt mere sød i end gammeldags. Den smager også godt. Prøv det.
kunne du skære et stykke ost til mig også? Også med ovnen. Halvbitter, den er så stærk. Den er ikke stærk. Er det, hvem var det, sagde der var noget, der var sin syd? Det er det. Det er. Snakker på, man på. Det har jeg også. Det skal godt prøve den så. Det er den her, der bruger man nu ikke så meget om noget, der er sød, men, Nå, jeg tror, men jeg kommer til. er den sådan lidt... Det er ligesom gammeldansk. Nej, så er det helt andet. Den er ikke så stærk. Nej, det er den ikke. Nå. Den er langt fra som en gammel den. Nå, men jeg ved ikke. Hvorfor siger du det så? Den smager jo ligesom gammeldansk. Nej. Den søder ikke. Der er smøger hver på. Ja, lige måde. Ja, det er meget skidt og godt. Prøv at lave overbær. Der er så også det sjoveste, når man er hjemme på sin guldbrød. Ja, det tror jeg. Skål, Mads. Det minder mig om det. Jamen, det gjorde man vist. Altså. Skal I så ordentligt? Så. Det kan ikke blive godt. Nej, det kan du. Det er helt i år. Man kan fotograf. Er det altså ikke løgn, at det måske kommer til at tage lidt tid, det her? Fordi 50 år, det er altså mange år. Far, han har vævset omkring os. Jeg ved snart ikke, hvor længe. Hvor mange sange tror du, der kommer, Lisbeth? Det ved jeg ikke noget, der kommer nok inden. Hvor mange taler tror du, der kommer? Der kommer nok inden. Så nu skal far både få sang og taler og så han aldrig glemmer. Men vi er nødt til at skal have hjælp af jer. Fordi, altså min mor ventede mig vist 3-4 måneder. Dengang gik det sådan lidt stærkt med at få børn. Og Ivan er jo heller ikke så gammel. Så vi kan jo ikke huske alting. Så derfor kan det godt være, at vi så skal have lidt hjælp af jer. Det kommer til at være sådan noget i lighed med, hvornår var det nu, det var. Og 1950. ja, der blev jeg født. Det er rigtig Ejner. Ejner, det kan du godt huske. Og om et øjeblik, så deler Ivan sådan nogle sedler ud. En seddel til hvert bord. Og så kunne vi godt tænke os, når vi sådan var færdige med at fremlægge en periode, som måske strækker sig over 2, 3, måske 4 år, at de så lige summede ved bordet og sagde, ja, Maja var jo yndig, og Arthur var jo mandig. Hvornår har det nu været? Og hvis nogen siger, Lisbeth, det er ikke helt rigtigt, det du siger, så vil vi gerne høre en anden version, fordi vi har hørt mange versioner af den samme historie. Så vi har altså valgt at tage dem, vi tror mest på. Ja. Ja, det er meget god. Du deler ud. Nej, I behøver ikke at vende jer om, fordi Per han står klar lige om et øjeblik. Og lyset lige det der for meget. Per starte noget herovre, og alt det, I ser og hører, det vil altså være en tråd hen imod et årstal. Men I skal prøve på at snakke, mens vi siger noget, og vi siger noget hele tiden. Det er om vinteren. Det kan godt være, vi lige
inviterede dem ind i deres egen grisebås, og der kunne de sidde en hel dag og lege. Elsebeth Nae har også fortalt, at når der var fødselsdag på Engelsborg, så skulle Anna og Mare og Ellen jo altså også med til fødselsdag. Hun kunne ikke så godt huske, om Edith også var med. Ja, okay. Elsebeth Nae lever den dag i dag, og vi skulle lige så mange gange fra hende. Og hun drager altså stadigvæk, på trods af, at hun er dårlig seende og dårlig gående stadigvæk over på Engelsholm og stjæler rabarber. Og det har hun gjort i mange år, og laver stadigvæk rabarbermarmelade derovre fra. Men Elsebeth var altså 6 år, da hun mødte mor. Og i hvilket år det er, ja, det må tiden jo vise. Jeg vil lige sige, at min mor, hun er noget klogere end min far. Ja, fordi det er Moster Edith, der siger det. På trods af, at du og Anna og Ellen drillede Moster Edith med, at I var oppe på høloftet, og der var en sofa. Og så lokkede I med Edith, og hun skulle gå derhen, og så lige jer ned af stigen. Nej, det er jo stigen op. Ja, det er rigtigt. I hævde stigen op, og så kunne Edith stå der og hyle alt det. Ja. Ja. Men grunden til, at min mor er dobbelt så klog som min far, det er, at min mor, hun gik 1 år i 1. klasse, så gik hun 2 år i 2. klasse, og 2 år i 3. klasse, og 2 år i 4. klasse, og hun gik hver dag, når hun altså ikke lige skulle hjem og se til hestene, eller hvad hun nu skulle. Eller hun skulle ned og hente et pund margarine nede hos købmanden, og så fik du bolcher til gengæld henne hos fru Vitrup, som var lærer Vitrups kone. Der kom også en dame og en lærerinde fra Lund og underviste dig i håndarbejde hen på Engelsborg skole. Var det ikke for en værd? Jamen ved du hvad, jeg kan jo kun sige, at vi har jo divergerende oplysninger, så vi har valgt dem, vi troede på. Ja. Ja. Hvad far angår, det kommer vi til om lidt. Men den her video, den er optaget af Elsebeth Naels lærer. Elsebeth Nael gik ikke på Engelsborg skole, hun gik ind i Viborg skole, men tog ud og altså klassen og hendes lærer tog ud og fik optaget den her i det år, som det ikke rigtig ved er. Jo, som vi nok ved, hvad er. Ja. Nu kommer jeg lige... Jo, for ikke ret mange dage siden, der siger far til mig, Lisbeth, kan du huske det der jordtørvehus, de havde i Engelsborg? Nej, far, det kan jeg da ikke. Jeg tror, han har set syner eller sådan noget, fordi han må have vidst, at vi har været inde på Lokalhistorisk Arkiv og finde den video. For i begyndelsen af den her video, der er faktisk det jordhus, eller tørvehus. Ja, så det kan være, at vi inden kvarter 6 kan finde det igen. Nå, Ivan, synes du ikke, vi har hørt nok om vores mor? Det der, det er absolut ikke min far, så vidt jeg ved. Men han var dygtig, men han var også lærer. Og fars søskende kan i hvert fald huske ham ude fra Ravnstrup skole. Ja, og det er jo så far og Jens. Nå, men lærer Lejer, ham kommer vi tilbage til lige om et øjeblik. Grunden til, at mor er dobbelt så klog som far, det var, at far han gik 1 år i 1. klasse. Så gik han 2 år i 2. klasse. Og så gik han 3 år i 3. klasse. Og så gik han 2 år i 4. klasse. Men han gik kun hver anden dag. Og da han gik i 4. klasse, der sov han. Ja, men det kan jeg godt forstå, for han var tidligere oppe. Så er der altså noget med, at inden min far kom i skole, og Jens for den sags skyld også, det ved jeg ikke, Ivan, skal vi tage den? Nej, det skal vi ikke. Det siger jeg bare nu så. Eller vil du have den på? Ja, så tager vi den. Vi tror, det er det. Ja, vi håber det. Vi ved ikke, hvem der er
mens farfar har været i smedjen, eller hvad han nu har lavet, så neglede de hans barbergrej. Og hvem af dem, der blev skalperet? Det kan du vist bedst fortælle selv, far. Var det Jens en gang til? Var det dig? Nå. Jamen, jeg er glad for, at det gik ud over min far for en gangs skyld. Fordi syg, det kunne de jo også, da de sådan var på vej hen imod skolen næsten. Fordi at farmor, altså min farmor, hun havde jo sådan en vippesymaskine der. Jeg ved ikke, om min far han har været den, der ikke ville op og se, men han har åbenbart siddet dernede på de der vipper dernede. Og Jens han har åbenbart været nysgerrig med fingeren, for pludselig så syede de ned i hans finger, altså Jens' finger. Og man syr jo ikke bare videre. Er det ikke helt rigtigt, far? Er det din finger? Er det, jamen far, det er ikke så dig, det er gået ud over. Vi tror, det er Jens. Nå, så er det Jens, der har siddet dernede og syet ned i din finger. Og I fortsatte ikke bare, for I cyklede tilbage, var jeg lige ved at sige, I syede tilbage. Er det ikke rigtigt? Okay. Men altså, det er ikke over endnu med far. Det vil sige, far, du har både været skaldet og haft en nål i fingeren. Så er jeg spændt på det næste, om det er rigtigt. Ja, hjemme i smedens have, der var jo mange æbler og pæretræer. Og de har jo stået med en flot krone og med grene og det hele. Ja, hvorom alting er. En dag smeden han kom ud i sin have, så manglede pæretræerne grene. Og det var Jens og far, der igen havde lavet på smeden. Var det dig? Ja, det må vi også sige. Men far kom jo i skole, og jeg tror i grunden far har været glad ved at gå i skole, undtagen når de blev vred på læreren. Fordi der min far fortalte mig, det må stå til troende så, at der var faktisk en gang, der ryddede de lige ribberne. Fordi de jo blev vrede. Var det på lærerlejen? Okay. Ja, nu har vi både været omkring min mor i Engelsborg, og vi har været omkring far ude i Ravnstrup. Og I ved da ikke noget om, hvilket årstal vi begyndte at bevæge os ind i endnu. Tror jeg ikke. Tror du det, Ivan? Jeg kan i hvert fald fortælle, at Per han har fundet en sang, som også passer til den her periode. Den har far og mor ikke sunget. Ikke med den alder. De havde. Har vi musikken herinde? Når din røven er stor som en bred og sjø,
Tak for vejret, Rønke. Du har vist ret. Livet er fortsat en skøn udysse. Skrammer det flittigt. Ind kan vi falde. Kærlighed heler og læger mand. Tak for mig. Til slut. Nøje. Skal vi ikke rejse os op i skål? Det er vores gæster. Og sige tak for alt. Skål alle sammen. Tak for alt. Det var meget fint overviser. Det er der. For når man nu skal fejre guldbryllup, så kan det jo ikke undgå andet, at man tænker på nogle ting omkring det her. Der er sådan lige de så lidt mere alvorlige ting, jeg vil sige om at starten. Det vil sige omkring, ja, det er værd at vide, det er guld værd at have jer to Arthur som naboer. Som gode naboer til daglig glæde og nytte. Det er også guld værd bare at komme over til jer i 2 minutter. Bare for at lige at høre om, hvordan vi hver især har det, og om vi har det godt. Det er guld værd at snakke med jer, når der er noget, der trykker os. Det er guld værd at få lov til at låne værktøj, stiger, mel, gryn og sukker og meget andet. Det er også guld værd, at Mario tager sig af Arthur en gang imellem og klipper hans negle på hans tæer. Var det ret fedt? Var det dejligt klipper? Skyld, ja. Så skal jeg bare sige, det er også guld værd, når Mario kunne få lov at beholde sin tæer. Ja, man hører jo samtidig noget, men også med halv øre. Det er også guld værd, at I har endelig besluttet jer for at blive hos os i skoledagen, og ikke flytte andre steder. I skal også vide, det er guld værd, at I to lige taler pænt til hinanden. Det synes jeg gør. Det er flot. Det er guld værd, at Mary ikke er en gammel, uregerlig har. Men Mary er en sød dame med masser af grå sten. Det er guld værd, at Arthur altid bliver bare kendt til Mary, når han har været til smedfest. Det er også guld værd at være sammen med venner her i dag. Det er også guld værd, at I to kan fejre jeres 50-års bryllupsdag. Fra os her i Skolegaden skal det lyde et rigtig hjerteligt tillykke med jeres store dag. I skal vide, I er noget særligt, og I skal vide, at vi holder af jer. I er guld værd. Så du slipper ikke så lidt med. Så det var alt det pæne, jeg kunne sige om det. Og det andet, det er også pænt. Men det er så noget, som der skal læses lidt op af. Kan du høre mig? Det er flot. Det er også derfor, jeg står heroppe. Se. Forfatteren Per Højholt har med sine gittermonologer været inspirationskilde til det, jeg nu skal sige. Og jeg håber, at Per Højholt, hvis han kommer til at høre noget af det her, at han vil bære over med det, der bliver sagt. Gitte, det er sådan en, der har taget pulsen på Mario og Arthur i skolegaden, og om hvordan man nu kan holde hinanden ud i 50 år. Til Arthur, han er sådan en type, der går og passer sine ting.
nusser lidt og meget, skraber lidt gammel maling af hister her, polerer bil, fejrer fortov, først på langs, så på tværs. Maui er en type, der nusser lidt om Arthur. Hun er Gagens bedstemor. Hun er yderst tolerant og overbærende. Vi må sige, helt igennem er Arthur og mig et meget spændende par, der har gjort sig fortjent til at blive hædret med den ægteskabelige guldmedalje for 50 års samliv. Den Gitte-pigen der, som Per Højholdt snakker om, hun har kun været gift med Preben 25 år, og de har haft mange op- og nedture i deres liv. Gitte, hun er sådan en person. Hun er sådan en spændende og en jævn pige. Hun kommer derude vest for Hørlunde Bakke. Gitte er en pige, der snakker meget. Hun har meget på hjertet, og munden løber over med hende en gang imellem. Man kan sige meget om Gitte. Hun er lidt folk, det er hun. Hun er en rigtig god pige, der bare snakker lidt for meget. Gitte, hun er altså vildt imponeret af Mario og Arthur. Og hun ringer til sin Susanne, veninde Susanne, for at beskrive, hvordan det her populære par, fuldbrud par her. Skål. 50 år, Susanne. Det er altid mange, ikke også? Og så gift med den samme. Det bliver altid helt rørt, Susanne. Det gør jeg altså. Det er skismen ikke til forstået. Og at de kan holde ud. Arthur, han ser også en gang imellem ud sådan lidt lean, ikke også? Ja, han gør, Susanne. Ja, jeg kunne godt være lidt krævende en gang imellem, ikke også? Susanne, Preben, det er Gittes mand. Preben siger også til mig, hvad han mener. Altså mig og Arthur, ikke også? Hvorfor skulle Arthur have et bedre end mig? Jeg tror, han er ret, Susanne. Det har jeg. Preben altid, det tror jeg altid. Deres frihed, Susanne, det skal de have, ikke også? Når Preben han tager til kongres i Socialdemokratiet, så får han altid, hvad han har behov for. Susanne, det er skis med det samme, som når Arthur han går til smedefest. Så kan de bare det hele, Susanne. Men gå lige hjem, det kan de bare ikke. Susanne, mænd er mænd. Også Arthur. Han lige, eller det kan man da se på ham, Susanne. Meget, det er hende, der bestemmer. Han er ligesom set på hende, Susanne. Strammer hendes mund sådan en lille bitte smule. Susanne, jeg tror også, at Arthur han trænger lidt til fred. Det kan ligesom se på ham, Susanne. Arthur altså. Skal han ud i luft? Så skal han altså ud, ikke også? Han skal ud i luftes. Han er ligesom nødt til, Susanne. Så rører han derude. Flot, det ser han altid ud, det gør han altid. I sit pæne blå diplomatkilde. Det gør han, og når han tager sig sin frihed fra henne i Søndergaard, Susanne, så drøner han lige ud til sin fransk veninde ude i sin garage. Susanne, hun er også grå. Hun er bare lidt mere blank. Så går han der, Arthur altså. Polerer, og polerer bil, gør han. Susanne, han gør det altså. Bliv ved med at polere. Han spidte Renault Megane er skiske så blank, man kan spejle sin. Susanne, de siger også, at Arthur han er begyndt at stryge. Nej, Susanne, det er ikke ligesom, nej, det er han kommet over nu. Marie spørger bare, sørg bare for, at han bliver sat til at stryge nogle skjorter. Det er ikke ligesom holde ham lidt i ro. Susanne, det er ikke sådan, at Marie giver afkald på sin husmorlige forpligtelse. Det gør hun langt fra, ikke også? Hun organiserer bare, og så får hun Arthur til at gøre det. Sådan skal det være. Han skal altid.
ligesom ikke helt rigtig hen. Susanne, da de havde hund, Perler, ikke også? Så sagde jeg meget godt nok, den aldrig fik gode biler. Men kun lige lidt spise. Susanne, meget er altid god. Og det skal hun heller ikke køre noget for dig. Det skal hun ikke, Susanne. Hun er altid så god, Susanne. Jamen, det kan også ses på Arthur, det kan jeg altså. Han mangler i hvert fald ikke noget. Stor og stærk, ikke også? Susanne, Marie Vals. Marie, hun har altid været det engang jomfru. Marie, det har hun altid. Preben siger godt, at så er det ikke. Han har altid godt brugt en gang imellem. Preben. Så noget, det må du sige, hun er altid slem, er du? Marie, hun er altid smørbrøds jomfru. Susanne, det er altså ikke rigtigt det med Marie Vals. Det er altså rigtigt det med Marie og hendes køkken. Det er altså bare lige hende. Hun kan ligesom ikke komme væk fra ham. Altså køkkenet. Hun tryller med frem. Den ene ret efter den anden, ikke også? Susanne, hvis de har gæster, Mario og Arthur altså, så ser vi de næsten aldrig. Hun kommer ikke ind og blander sig. Med sine gæster altså. Det kan ligesom ikke. Det må de ligesom finde sig i. Er der 12 til bords, så siger de skis, der er ikke noget til hende. Så bliver hun bare lavet i hendes køkken. Så siger hun, jeg kommer lige om lidt. Når gæsterne lige så går, så er det lige om lidt senere. Så siger de altså, nej, hvor det smagte godt. Og er det hyggeligt at snakke med dig med. Susanne, jeg siger bare, Mærke og Arthur altså. De hygger sig, det gør de altså. Socialt, ikke også? Maja med sit strikpind. Og Arthur med sit handicapidræt. Golf, 18 huller og petanque. Susanne, hvis du ikke ved det, så er han altid handicappet, Arthur altså. Han lader skispille i bøjden lidt til ribben. Han kom på sygehus, gør han. Susanne, ikke noget grin af. Arthur altså. Nej, Susanne. Arthur har ikke været op og slås med Mary. Jeg ved godt, at boksning i fjernsyn, det er noget af det bedste, hun ved. Ribbenene, Susanne. Altså den, der blev bøjet. Det var da skidt, fordi jeg havde glemt det. Han glemte at stige op på cykel. Det er ligesom, når han er stiger ind i sin bil, ikke også? I biler med nogen med gatten, ikke også? Mary, hun er altid bekymret, ikke også? Det er hun altid. Jeg kan ligesom ikke rigtig forstå, når han sådan går og stønner over det her ribben. Og der kommer med det kvæk fra ham. Arthur altså. Så har hun lige med det samme. Har du det ikke godt med Arthur? Siger hun så. Susanne, Preben siger godt nok, at han har forstand på det. Cykler altså. Hvis Arthur ikke kan løfte sit ben, så er det måske en god idé, at han fik en stor model damecykel, ikke også? Så har han ligesom ud over det problem. Susanne, hun kan mange ting. Det kan hun altså. Hun gør også det. Når hun ikke strikker trøje. Når hun ikke ser håndbold og boksning i fjernsyn. Så er hun også bare en pige for de 2 små hvide knopper over for hjemmebageren. Susanne, Preben siger godt nok, kommer det fra hjemmebageren, så må de vel være uden tilsættende stoffer. Susanne, man kan sige meget. Det kan man altså. Man kan sige meget og meget og altså. Siger det pænt, ikke også? Nobel, det er det. Det er ligesom styr på det. Selvom det selvfølgelig er blevet lidt slidt. 50 år, ikke også, Susanne? Børnebørn, svigerbørn. Og ja, meget har fået en ny hoft, ja. Det er også ligesom, så går det ligesom lidt igen, ikke også, Susanne? Deres hus, Susanne, den er så fin. Så siger det, og så pænt overalt. Det er den altså bare. Og fortov bliver fejret flere gange om ugen. Og græsplænen, ikke også? Det er så flot, så flot. Jeg tror, Arthur han klipper med en neglklipper. Susanne, jeg tror nu også, at der er lidt ekstra pænt herinde, deres guldbrødre. Han ser så pæn ud. Også deres nøgleholder, Susanne.
Jeg tror, Skis Marco, han har brugt alt penge til at rette spil. Det er pænt, Susanne. Det er der altid inde i glasstue. Det er så flot, så flot. Jeg tror ikke, der er nogen, der har så flot en gulvtæppe som Arthur og mig. Det køber altid den fløjeste og den dyreste, ikke også? Bare så gået 1,5 år. Så kunne han ligesom bare ikke mere af deres gulvtæppe. Så finder de en fejl i deres gulvtæppe. Så ringer de til forbrugerombudsmanden. Dag, med Arthur siger forbrugerombudsmanden. Har I fået en tæppe med luevælden? Det skal I da ikke leve med, siger han så. I kan da bare få en ny. I får en ny, så I kan brænde cigaretter af i den også. Susanne, der er noget, som meget bare er god til. Ja, kaffebønner, ikke også? Går ligesom op i en høj enhed, når meget hun gør. Laver kaffe og sådan noget. Hun kan ligesom ikke lade være med at lave det. Også når der er fast lavnsfest i skolegade. Prøv at lave til flere runder på en gang. Susanne, jeg har tænkt på det. Det har jeg altid. Jeg har virkelig tænkt på det. Det har jeg. Det er ligesom en slags kærlighed, det der. Hun hældede op, og hun hældede op. Meget altid. Man kan ligesom ikke komme ind for hendes køkken, siger hun, dag, siger hun så er det lige at få en kop kaffe. Så snakker hun og lytter og snakker, og samtidig så bliver der også lidt for meget fart. Det gør det altså bare med al den kærlighed, al den kaffe. Så nu er det altså begyndt at drikke te. Susanne, den bitte pjosker, han kan ikke tåle kaffe mere. Susanne, og hvis Marie hun snakker lidt for meget, så er det helt galt. Så begynder hans høreapparat at hyle. Det bedste, at Arthur han ved, det er at få lov til, når han tager sit høreapparat ud og lægger det på bordet. Så kan han ligesom ikke køre på den mere, Susanne. Så sætter han der lige så stille og drikker sådan en big tynde kop te. Susanne, jeg ved bare altid, hvorfor Arthur og Mary har holdt sammen i alle de her år. Kærlighed, ikke også? Tolerance, ikke også? Susanne, få en kop kaffe, når hun trænger. Ikke også? En bitte tynd kop te. Når han trænger. Ikke også? Og frihed, Susanne, til at ryge sig en lille smøg, når hun trænger. Ikke også? Susanne har frihed til at lægge sit høreapparat. Passer, når han trænger. Ikke også? Susanne, det er dyb kærlighed, der kan vare i mange år. Ikke også?
Ja,